Står du og kigger herinde? Ja, det kan jeg sgu da ikke undgå. Jeg kan bare, jeg kan foretrække den store, nej, så jeg, der... jeg går bare lige ud her. Nej, Jens, bare rolig, det er vores personale, der er deroppe. Du skal ikke gøre deroppe. Der er muligvis der i gang. Shhh, jeg har ikke. Der er en, der er i gang med at blive afvist af en pige. Nej, det kan køre meget hurtigere end min. Okay, så hvad er det vi... Hvad er det her, man? Prøv at se mig. Jeg er færdig. Bare kør. Nej, vi kører bare. Bare kører lige igennem. Nå, gud, jeg tror, vi har en politibil efter os. Jamen, så kører vi. Der er kommet helt nyt merch til kanalen. Der er begrænset lager, så hvis du vil støtte kanalen, så er der link ned i beskrivelsen. Åh, ja. Nå, ja, jeg er i fængsel. Hvorfor har jeg en vest på? Hvordan tager jeg det her af? Lad os lige starte med at tage masken af. Hvad hvis jeg gør sådan her? Ad! Jens, han er grim med hestehale. Ja, det skal jeg altså ikke lige have. Nå, jeg faktisk, jeg fik sådan 150 måneder. Det er sådan 150 minutter. Det er over 2 timer. Bare for det der, bare for butikstyveri og hvad end jeg prøvede på. Der er sket sådan noget virkelig mærkeligt i dag. Jeg bor på 4. sal, og der er sådan en sal over mig, som der er 5. No shit, ikke? Men ja, det... De har sådan nogle vinduer. Det er sådan, jeg har sådan nogle vinduer, man kan åbne på det skrå tag, fordi det er sådan, det plejede bare at være et loftsrum, så de bor sådan deres lejlighed, det de har sådan skråt skrå tag. Okay, den her historie giver ingen mening. Men jeg vågnede til at der var en kat, der sad fast op på taget, og hende sådan overboeren, hun prøvede at få den op igen eller sådan ind igen. Og vi bor altså det var 5. sal, så hvis den faldt ned, så er den nok krasset af. Så det var sådan rimelig, det var lidt mærkeligt. Han tog min mobil! Åh, nu smed mine Twix. Han tog min mobil! Hvad? Og så beholdt han den bare. What? Altså, jeg må sige sådan, hvis det er, den passer altså godt til Jens. Det kan være, Jens han er født til at blive rocker. Nu har han også åbenbart lært at køre motorcykel, fordi jeg kom til at køre på en motorcykel i sidste video, og så var det sådan lidt akavet. Bare lige pludselig stå af, og så bare sige, nå nej, jeg kan forresten ikke køre motorcykel. Værktøjssæt og lockpick, og værktøjssæt og lockpick. Super. Så skal vi hen til en tøjbutik og få fjernet den her vest her, fordi den er altså lidt akavet at løbe rundt i, når man ikke er med i, ja. Med den klub. Nå, vi skal ind til en tøjbutik. Inden da vi bliver slået ned af en eller anden. Prøv at se hvor stor den her bil den er i forhold til den der. Kan nærmest køre over den. Det vil jeg faktisk se om den kan. Skal vi se det? Bare sådan drej ind over den. Bare mase den. Tror I den kan sådan... Prøv lige køre. Ej, prøv ventet. Tror I kan køre over den? Åh! Shit! Undskyld! Hov, jeg er ikke engang tjekker, om jeg kender nogen i byen. Jeg ved ikke, hvem Paul Young er. Og hende er Naja, jeg ved ikke. Nå, det var hende, jeg ringede til. Jeg burde få mig nogle nye ven. Ej, vi skal faktisk... Okay, jeg ved, for en gang skyld, så ved jeg, hvad vi skal. Vi skal have vores mobil tilbage fra politiet i hvert fald. Fordi det kan ikke passe, jeg skal bruge... Åh, det er godt, jeg har et påfilter. Det kan ikke passe, at dat, jeg skal købe mobiler hele tiden, fordi de nakker mine mobiler. Det kan ikke passe, jeg skal købe en ny hele tiden. Og er du syg, jeg lækker, mand? Hvad sker der for Alpine? Nå, det er der, eller jeg skal ikke derned. Nu kører vi herhen. Har de ikke en eller anden klokke, man kan ringe på, eller sådan noget? Jeg skal lige hen i tøjbutikken, sgu da. Nå, det er en body vest. Wow. Ej, så er de låst overalt. Ej, hvor grimt. Det er næsten som om, de ikke vil have, at man kommer ind. Hallo? 10:40? Hallo? Hej. Det er fordi, jeg skulle have mine tre mobiler tilbage. Du simpelthen er dine 3 mobiler tilbage. Yes. Hold op, det var ikke det hår, jeg forventede. Kan du, dengang, da du var på hospitalet, da du fik en mulig hjerneskade? Har jeg fået en hjerneskade? Nej, det er lang tid siden. Siger du ikke det der, hver gang vi møder hinanden? Jo, det tror jeg, det er jo, det gør du. Jeg kan ikke huske dig nogen af de gange, du har sagt det, så jeg ved ikke, hvorfor du bliver ved med at sige det. Ja, du er vist, du er vist en lille... Ja, ved du hvad, kom med de 3 okay. Mobiler, så er jeg også smuttet igen. Er de herinde, eller hvad? Jo, men de er ikke det her. Hvad er det for nogle mobiler? Hvorfor skal der 3 mobiler? Fordi jeg lige har været i fængsel, og I nakkede min mobil. Du har simpelthen været i fængsel? Ja. Nå, hvem er det, der har taget de... Det ved jeg ikke, han er skaldet. Men jeg ved det ikke helt, men han er skaldet det eneste sted. Du får da bare ro der. Yes, yes. Jeg er sådan rimelig nysgerrig, når det kommer til sådan noget her. Du kan i hvert fald bare ikke gå med i den, om man gerne spørger. Ja, jeg kigger ikke koden. Du skal ikke være... Nå, nej, selvfølgelig. Nej, ja, selvfølgelig. Hvorfor har I konfiskeret... Hvorfor har I konfiskeret alkohol? Hvorfor har I konfiskeret alkohol? Står du og kigger herinde? Ja, det kan jeg sgu da ikke undgå. Står du og rører på tingene? Nej, jeg står sgu da her på den anden side af hegnet. Prøv lige at slappe af, fyr. Hvorfor har I konfiskeret? Hvad er det der tandstikker? Nej, hvad er det? Nu skal jeg altså lige hurtigt se. Ja, alle de ting, der ligger herinde, det er sager, som er i gang med at være i gang med at blive opklaret, eller i gang med nogle eventuelle retssager. Kan du, så du kan fortælle, hvad er det der? Vent, er det så sådan, man ikke må røre tingene? Man må ikke røre tingene, det er bevismateriale. Så man må ikke sådan gå hen og så sådan sætte sin finger på, sådan man må ikke gå hen og gøre sådan bare rode i den sådan der. Nej, du skal jo ud herfra. Så jeg har lige ødelagt en sag. Det er, hvis du har ret. Åh, der er maling!
Nå, ja, undskyld. Hvorfor er I malerier henne? Det er faktisk skadeligt for malerierne at opbevare dem sådan der. Ja, der var desværre ikke mere. Du kan som sagt altid søge om kompensation for hvis du... Jamen var der nogen? Nej, der var ikke nogen. Hvad? Nej, det gik ikke pæs. Så skal jeg gå ind, døren er lige låst. Det gik ikke pæs. Jeg kan se mindst... Okay, jeg kan faktisk ikke se nogen, men det gik ikke pæs. Hey, det kan være det er ham. Er du skaldet? Nej, du er ikke skaldet. Nej, det var ikke dig. Nej, det var nok ikke. Hvem er det, du leder efter? Det er en, der har nakket min mobil, fordi jeg røg i fængsel. Du kan da bare få en af en. Ja, det var også det, jeg tænkte. Jeg har tre telefoner her. Okay, var der tre derovre? Wow! Er du så sådan, jeg bare ikke over på den her hylde? Wow! Den er husket. Nej, for det, du kan alligevel ikke huske mig til næste gang, vel? Tak, Ejlid. Tak for det. Du er rent faktisk en god betjent. Tak for det. Ja, vi har også bygget spændsigt betjent, jo. Tak for det. Den er fandme husket, den er. Hvad skal vi så lave nu? Nu skal vi bare arbejde. Jeg tror, du skal ud herfra, eller det skal du. Nå, jeg må ikke komme med, eller? Nej, det tænker jeg, det var med det. Det er ikke så godt, nej. Ja, altså, så skal du snakke med Ole om at komme på noget praktik. Nå, jamen det kan jeg ikke. Jeg har sådan en rimelig lang straffetest, tror jeg. Det har han. Den er nogle sider lange. jeg kan foretrække den store, nej, så jeg går bare lige ud her. Nej, Jens. Bare rolig. Det er vores personale, der er deroppe. Du skal ikke gøre deroppe. Der er muligvis ser i gang. Jeg er rimelig sikker på det lige herhen. Der er en dør her, Jens. Så sidder jeg fast. Det skal godt lige bruge. Nå, ja. Nå. Nu går du bare ud der. Jamen, tak for det og sådan noget. Er du dum? De blev lige skabet, mand. Jeg har kun mistet én mobil. Easy, to mobiler. Det er helt seriøst. Hvad er det, jeg har gjort? Åh, shit, der er drama. Jeg har ikke kan mærke det på dig. Der er drama. Shhh. Ja, hej. Der er en, der er i gang med at blive afvist af en pige. Åh! Hvor? Ja, hun kæft. Altså, gud, jeg har set jer, hvis det er. Ja, flot. Ikke. I skulle lige udlægge det. Kan I ikke bare lade som om vi ikke er her? Og smuligt og sådan, så... Du, altså... Hvad har du da lavet dog? I visker rigtig dårligt. Ja, nej, det vi er også lige derinde i. Jeg kan se jeres hoveder. Altså, gider du pikkel af med dig? Ja, jeg har ikke, okay? Bare ignorer mig. Slut med dig, dine køder. Ja, okay. Prøv lige at slappe af, mand. Det er måske det derfor, hun ikke snakker med dig, fordi du er så sur hele tiden, altså. God dag, ikke? Der var sådan en virkelig nice ATV, og der så var der en, der skrev i kommentaren, at den kun kostede sådan 8.000 eller sådan noget. Nu skal jeg lige ind og sige, Karim, vil lige have mig en ny ATV her? Nu hvor jeg tænker over det, så er det sikkert løgn. Men altså, nu prøver vi. Jeg stoler på jer. Og det kunne også være vildt nok, hvis Jens han kører rundt i sådan en her. Det passer sådan rimelig godt til ham. Ja! Yeah! Ej, den koster 4.000. Hvem end der kommenterede det der? Tusind tak, jeg elsker dig. Over alt på jorden. Woohoo! Ej, jeg elsker den her. Den er så nice. Jeg skal lige hurtigt have nogle andre dæk på. Oh, yeah. Hvorfor føler jeg sådan, der mangler noget bag på? Den ser bare sådan virkelig tom ud, eller er det bare mig? Hvad så, G? Ja, hvad så, G? Går det godt? Det går fint. Ja, skal vi købe kap? Om vi skal købe kap? Ja. Ja, så prøv lige at vente, jeg skal lige have noget andet dæk på. Så gør vi om penge, mand. Så laver vi et race. Ja, så laver vi et race. Jeg skal lige have noget andet dæk på. Bare, så kører de væk, eller hvad? Nej. Er det gaderace? Vent, er det ikke noget, man kan lave det sådan med sin telefon eller andet, eller sådan noget? Man kan lave det sådan virkelig nice, inden den her server, tror jeg. Åh, hvad? Det koster ingenting. Okay, chok. Det er den vildeste. Det skal være den ondeste. Vi får den ondeste bil, ja. Eller ATV. Motoropgraderinger. Ja, hvis... Turbo. Altså, hvis vi skal vinde det der race, så skal vi fandme have turbo. Så skal vi have turbo. Okay, det der turbo, det har kostet sådan 50.000. Så det er sådan lidt... Vi skal bare køre race om mere end det. Og så er vi good, hvis det er, vi vinder den, selvfølgelig. Hvis vi taber, så er vi... Ja, så... så ved jeg ikke, hvad jeg gør. Vi satser bare på at vinde. Okay, der er gået et eller andet galt. Jeg ved ikke, hvorfor den er blå. Jeg kan ikke ændre det igen. Eller det er sådan, den er... Ja, jeg ved det ikke. Nej, min dæk! Hvad? Har jeg lige betalt for dæk, jeg ikke har fået? Han er... Hvad fanden, så er de bare kørt? Wow. Nå, vi skal lige finde den. Åh, den er hurtig. Hvor bliver jeg HRA? Okay, deres motorcykel holder her. Og en af dem holder her. Eller hvad? Jeg ved ikke, om de bliver nakket af politiet. Sådan deres motorcykel bare sådan holder sådan der. Nå, han er kørt galt. Wow. Okay, det der, det ligner en bedemandsbil med surfret. Nej, slap nu af. Okay, men det er jo faktisk en bedemandsbil med surfbræt. Nej, så okay, ikke. Skal du disse hans bil, eller din dumme så meget? Ja, fortæl ham. Jeg kunne godt regne ud, der var et eller andet galt, for jeg kørte forbi her, og så jeg bare, at begge deres motorcykler holde. Men han tager de der. Han fløj 10 meter i jorden. Jamen, jeg så den godt. Jeg troede, I var blevet taget af politiet eller noget. Jens, tak for skrullet. Det er helt tak. Jeg ved ikke engang, hvor hurtigt den kan køre. Vi har 46.000, så hvis vi taber det her race her, så, ja, så er vi på den. Men det gør vi ikke. Ja, det er nok en god dag. Hvad krabber du af? Jeg troede, det var sådan noget, man gjorde, sådan efter sådan... Okay, det er kun i fly, kan jeg godt mærke. Jeg sætter bare ned igen. Ja, det er kun i fly. Du tjekker bare. Jeg skal nok host. Nu kommer bare ind. Du går nok så langt op. Ej, hvad jeg kigger på? Det skal jeg ikke kigge på, det der. Ja, tak. Altså, hvad der sker derinde? De andre, der falder nu. Nå, skulle vi lave det race der, eller hvad? Hvor meget kan du putte på linjen? Altså, er det fordi, du er fattig, eller hvad? Nå, men jeg har 50 mil til, ikke? 50 mil? Jeg ved ikke. Ja, det ved jeg ikke. Okay, men skal vi så bare sætte... Hvor meget sætter vi? Jamen, har du 100.000? Ja, selvfølgelig.
Skal vi sætte 200.000? Ja, lad os det. Og kan vi sidde bag på den her? Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, der er plads. Jeg fylder lidt meget. 100.000, mand. Vi bliver rige. Jens, han bliver rig. Jeg ved ikke, hvor hurtigt den kan... det kan være, jeg skal lade, som om den ikke kan køre så hurtigt. Hvor fanden har du fået fat på Bo igen? Ja, han hedder Bo. Ja, han hedder Bo Del. Ja, Bo, han er derhenne. Det er Bo Del. Husk, det er Bo Del. Bo Del, 100. Prøv sige det hurtigt. Nej, det vil jeg ikke sige hurtigt. Den er vildt, den der. Okay, jeg er faktisk lidt bange for, at den kan køre hurtigt, den der. Han synes, kører galt igen. Ja. Hvor mange skal vi være med? Vi har også en big boy med os. En big boy? Ej, vent lidt. Nej, det kan køre meget hurtigere end min. Nej. Ja, ej, det er synd. Ej, jeg er færdig. Altså, vi kører det race eller ej, mand. Jamen, det er det, jeg tænker, at Bo, han er lidt krasset af helt nu, tror jeg. Oh my god. Han har brækket nakken eller et eller andet, jeg ved ikke. Jeg er så færdig. Prøv at se den. Prøv at se, hvor hurtigt den kan køre. Ej. Prøv at se. Prøv at se, hvor langt væk han er. Ej, nej. Den er derinde, mand. Oh my god. Der er en, der har været Røde Kors og købt tøj der. Altså, er det ham, dem du snakker om, eller? Nej, jeg snakker til dig, Jens. Nå. Røde Kors og hente tøj der. Jeg handler tit i Røde Kors, men altså, det er ikke lige det her outfit. Så vi ser, okay, så vi smider alle sammen 100.000 i puljen, eller hvad? Jeg har kun 56 millioner tilbage, så jeg har ikke penge til sådan noget der. Okay, så det er også tre, der smider det? Ja. Nå, du skal hente lige min motorcykel. Nå, vi kører på motorvejen hyggeligere et sted, ikke? Jens, er det ham der i H&M eller ikke? Ja, det er ham med Røde Kors-tøj, der er det Jens. Ja, det er Røde Kors-tøj. Det er ikke Røde Kors-tøj. Det er sådan en designer. Jeg ved ikke, hvor fint den er. Dogen style! Okay, så hvad er det vi... Hvad er det her, mand? Skal vi ikke lave det der skide race? Jeg er klar på at tage penge, mand. Jeg er så færdig. Det gør, at min den er hurtig på toppen. Nej, prøv at se. Hvem fanden sidder der? Åh, hvad? Den kunne hurtig! Hvorfor kunne så hurtig? Hvad er det der, mand? Prøv at se mig, jeg er færdig. Nu kører han da sgu da galt. Hvad fanden? Hold da over i. Ja, kig da over, du kører. Hvad er det, vi... Altså, hvor er det, vi kører hen lige nu? Vi kører bare. Ved. Jamen, hvad med det race der? Vil du køre et race? Ja, sgu da. Ja! Det kunne jeg kun lige snakke om. Vi skal lige køre et race. Nej. Hvorfor siger du nej? Kør nu op på siden, man. Du ser godt ud. Med mig? Ja. Prøv at se, vi kører om siden, side. Gutter, der er sådan en blokade her. Ja, venstre. Hvad? Bare kør. Nej, vi kører bare kører. Bare kør lige igennem. For helvede, mand. Ja, vi kører bare. Bare rulle for fanden. Gutter, jeg tror, vi har en politibil efter os. Kører vi, eller hvad? Bare kør. Jeg ved det sgu ikke, mand. Så putt dig gørs, man tager bund for helvede. Har I fartpilot til? Ja, sgu da. Vi kørte 100. Jamen, væk med det. Prøv at vente. Jeg prøver bare at stoppe. Bare kør, bare med at køre. Dreng. Bare stik af. Jeg skal nok distrahere ham. Det er motoren. Ja, okay. Kør. Okay, gutter, når vi kommer herind, så drejer vi over på den anden side. Ja, jeg ved så ikke. Vi kører modsat. Du viser han. Jamen det når vi kommer ind i Palito, så vender vi om og så kører vi tilbage igen. Jeg ved ikke hvad I gør, men jeg kører offroad. Farvel. Ja, nej. Ja. Nu kan vi følge dem herop. Kunne det være akavet at køre om bag politiet? Jeg tror ikke rigtig det der race, det bliver sådan noget alligevel. Ej, for... En af dem kører galt. Shit. Jeg har det ikke så godt. Er der ikke plads til dig? Ej! Pas på, er det for den mail? Au. Ja, den er fandme uheldig, den der. Stop så, kom. Det er politiet. Hvorfor står du bare? Hallo? Ej, det så jeg godt, det der. Hvorfor bliver jeg slået på? HSHS 1057 her, vi har to stoppet ved to? Ja, cirka midt på literen. Er jeg også stoppet? HSHS 10. Jamen, hvad? Er jeg stoppet? Hvorfor stopper jeg ikke, når vi beder om det? Vi har to altså, andre, var I efter mig? For jeg anede ikke, I var efter os. Altså, jeg vidste ikke, I var efter mig. Først og fremmest, så vælger I at fyre forbi en afspærring. Vi vidste ikke, der var afspærret. Nej, det kan I sgu da se. Nej, fordi... Hvor er lige for håndjern af, mens jeg tror snakker. Har jeg korrekt, når du ikke var en del af det her, ikke? Ja. Hvem skal du forvolde mod Jensmann? Så må du meget gerne tage din ATV og køre videre. Nå, ja, det er jo. Okay, den skal jeg lige have igen. Tak for det, lige måde. Hvad? Jeg var bare totalt meget en del af det der, men okay. Ja, det er sgu fint med mig. Hvad?